Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Den skulle du absolut have med i år, skulle du det? Den var også god. I var super gode. Skal vi tage en til juleleg? Skal vi det? Er der nogle børn, der har lyst til en juleleg? Er der det? Der er den flotte lyserød. Ja, kom du op. Så mange.